Denne video fortæller i ord og billeder, hvordan du hurtigt og nemt vælger grafik, terminologi og datafelter, så systemet afspejler din virksomhed og matcher din virksomheds behov. Hvis du vil lægge ny grafik ind som topbanner, går du ind under Konfiguration, Hovedmenu og vælger Grafik. Du har her en række valgmuligheder og kan f.eks. vælge et nyt topbanner. Eller du kan gå ind under topbanner, kategori, vælge brugerbestemt og selv uploade din virksomheds eget logo. I dette tilfælde har vi lagt WebCRM's logo ind. Herudover kan du vælge at skrive tekst i topbanneret. Du kan ændre font og farve på teksten. og du kan desuden ændre farve på hovedmenuknapperne. Tryk Gem, og du har nu ændret grafikken i systemet. Nøjagtigt som med grafikken har du også mulighed for at ændre terminologien i WebCRM-systemet, så du og dine kolleger nemt kan relatere til de ord og begreber, I bruger i det daglige arbejde. Hvis I eksempelvis kalder organisationer for kunder eller firmaer, eller tilbud for projekter eller oversigter for rapporter, så kan du ændre ordlyden på disse. Vælg konfiguration, hovedindstillinger og terminologi. Her er den samlede liste eller hovedfunktioner som kan ændres på det sprog man ønsker. Vælg organisation, dansk og skriv i stedet kunder. Tryk gem. Tilbage i hovedmenu kan vi nu se at organisationer er ændret til kunder i topbanneret og i fanebladet. Nu kan du også gå et lag dybere ned i systemet og vælge hvilke datafelter der skal komme til syne under for eksempel kunder, pipeline, tilbud eller andre hovedfunktioner. Så under konfiguration og hovedindstillinger vælger du nu datafelter her kan du aktivere de datafelter, du gerne vil se, eller deaktivere de datafelter, du ikke har behov for. Endelig kan du vælge at deaktivere hovedfunktioner, du ikke har brug for. Det gør du under Konfiguration, Hovedindstillinger og Hovedfunktioner. Hvis du fx ikke har brug for funktionen Tilbud, så kan du deaktivere den, tryk Gem og tilbage i hovedmenu er den fjernet. Nu har du tilpasset WebCRM-systemet til din virksomheds behov og er klar til at lægge data på dine kunder og kontaktpersoner ind i systemet.